Hej og velkommen til denne EcoFleet video. Mit navn er Robert, og i den her video vil jeg gennemgå kortets funktioner. Oppe i toppen af kortet er der en lille menubar, som man kan se her. Ude til højre, der har man mulighed for at skifte kortets lag. Det vil sige, at man kan fx få kortet til at blive vist som et satellitbillede. Man kan få kortet til at indeholde trafik, det vil sige om der er trafik på vejene osv. Og yderligere, der kan man sætte andre hybridkort på. Man kan bruge OpenStreetMap-kort, hvis det er det, man ønsker. Jeg vil lige skifte over til Googles hovedkort igen, det er det mest anvendelige. I det her tilfælde kan man se, hvordan trafikken er blevet tegnet ind på kortet, og lige for tiden er der en del kø omkring Københavnsområdet. Hvis man ønsker at søge en adresse, så kan man bruge søgefeltet. Jeg kunne for eksempel prøve at søge blokken 19, så finder den de blokken 19 frem, den kan finde, og man trykker vælg for at kortet zoomer ind på adressen. Det ligger her. Yderligere så har vi en vælg køretøj-funktion. Vælg køretøjsfunktionen er en find nærmeste køretøj til en given adressefunktion. Det er smart, hvis det er, at man skal sende et køretøj ud på en opgave. For eksempel hvis man får et opkald om, at der er et problem ude på en given adresse, så kan man søge her på adressen. Igen kunne vi prøve at søge på blokken 19. Så trykker jeg vælg. Og systemet finder så de køretøjer frem, der er tættest på den givne adresse. Systemet viser den distance køretøjet har, og den varighed det vil tage at komme frem til den adresse, man har søgt frem. Hvis man så ønsker at sende køretøjet en besked, så kan man trykke på denne send besked-knap og vælge det køretøj, man ønsker at kommunikere med. Man kan kommunikere med e-mail eller med sms, og så sender man faktisk en geolokation frem til beskeden, således at personen ude i den anden ende på sin telefon kan få vist, hvorhen man skal køre på et lille kort. Så jeg trykker så bare send her, og så er beskeden sendt frem. Man kan naturligvis også editere den besked ved at bare trykke i feltet her, og så skrive her. Du skal lappe et hul i vejen. Send. Nu skal vi så lige have valgt en person at sende til. Hvis vi kigger videre hen i menubaren, så har vi en distanceberegner. Distanceberegneren fungerer på den måde, at man kan markere med det lille kors, vi ser på kortet her, en given rute. Lad os bare antage, at man havde fået planlagt, at en person skal ud og køre til de her 7-8 destinationer på en dag, men man ønsker faktisk at bede systemet at optimere den tur, der skal køre for at få mest ud af dagen. Så derfor markerer man det meget simpelt på kortet og trykker optimer, og så laver systemet automatisk ruten om, startende fra A, B, C, D osv. Til den hurtigste rute, som systemet kan optimere til. Hvis vi så kigger på de sidste to funktioner, hvis man har zoomet ind på kortet, så kan man trykke på knappen her, og så zoomer kortet ud til dens hovedzoom-position, og yderligere kan man trykke vis tilbage til den forrige kortposition. Det var alt om kortets funktionalitet. Næste video vil jeg gennemgå områder. Tak fordi du lyttede med.